Godt. Det går helt galt for mig. 38. Han er blevet færdig. Nej, Tove, det er skideløg. Se. Ja, i gør. Og jeg tager den Min færdig, Rasmus. Ja, vi nåede det, Rasmus! Skal den se sådan ud? Ej, hvordan vi kunne lave den der? Nå, med bånden nedad. Jeg skulle med bånden nedad. Så skal gå hen. Tårn, det er godt. Eller Rasmus. Må vi smadre den? Det skal vi da ikke tage.